Ja. Vi vil gå i gang her den sidste gang i den her omgang. Slutte af med Gamle Testamente. Og jeg tror, vi får en spændende aften med et par gode temaer. Først Mikas bog, og senere Zakarias'. Der var nogen, der noterede sig, at i den nye læseplan, der var der lavet lidt om, og det er udelukkende min fejl og min beslutning. Jeg skulle ikke have printet det, jeg printede, som I havde fået, fordi allerede på det tidspunkt havde jeg besluttet, at det går ikke at lave evangelierne, sådan at man har Matthæus og Markus på én gang. Det er ingen, der kan rumme det. Så vi er nødt til at dele det op. Det betyder, at det bliver lidt forlænget, men hvis nogen bliver træt af det, så er der jo vej for det. Nu slutter vi af med det gamle testamente og begynder med at bede. Og vi beder dig om, far, at du vil forlene os en kærlighed til dit hellige ord og forund os at se glimt af vores frelsers dyrebare herlighed, som den stråler os i møde kapitel efter kapitel. Åbn vores øjne, det beder vi dig om. Åbn vores sind. Amen. Pædagogikken blev ikke opfundet af moderne pædagoger, der har været på nogle avancerede kurser, fordi de har fundet ud af et eller andet i New Zealand. I de her 3.000 år gamle profetiske bøger, der er der fyldt med pædagogiske, flotte forsøg på at formidle stoffet. Mika er et godt eksempel, og vi skal beskæftige os med Mika her indtil kaffepausen. Han er et godt eksempel på en profet, der forsøger at levende gøre sit stof ved at fremstille sit budskab som en retssag, hvor Gud både er den, der anklager, han er den, der vidner, og han er den, der dømmer. Gud fremfører sine uigendrivelige beviser og argumenter, siger Mika. Og der er intet, der taler til gunst for israeliternes forsvar. De står afsløret i retssalen, siger Mika. Vi møder det allerede i kapitel 1, vers 3. Herren forlader sin himmelske bolig, træder ned på bjergenes tinder. Mika siger, at Gud har forladt sin himmelske bolig for at afholde en retssag. Folket har overtrådt Guds lov. Den pagt, som Gud indstiftede med Israels folk gennem Moses. De har vendt sig fra Gud, som vi har gentaget igen og igen og igen, og set profeterne har sagt. De har fulgt deres egne lyster. De har syndet på det groveste. I kapitel 6 kan vi se, hvordan retssagen kører videre. Lad os læse de første par vers i kapitel 6 i Mika. Hør, hvad Herren siger til Israels folk. Kom og forsvar jer med bjergene som vidner. Lad højene høre, hvad I har at sige. Ja, lad bjergene høre Herrens anklage. Jordens grundvold skal lytte med, for han vil anklage sit folk. Han kræver Israel til regnskab. Mika udvider sin illustration og siger, at bjergene
og højene skal være vidner i den her retssag. Bjergene og højene, de er uvildige. De er objektive. De kan ikke bestikkes. Det er ligesom et overvågningskamera. Det noterer, hvad der sker. De sover aldrig. De har således bevidnet folkets gøren og laden 24 timer i døgnet igennem århundrede. Og nu siger Gud, jeg har bjergene som vidner. De har set det hele. Det er illustrationen. Jeg vidner nok. Jeg kan hente min viden hvor som helst fra, siger Gud. Blandt andet fra bjergene. De sover aldrig. Nu skal de lytte til både anklager og forsvar. Det skal Israels folk. Vi finder anklagerne mod Juda flere forskellige steder i Mikas bog. Mika 2, 8-9, der kommer nogle af anklagerne. Herren siger, I som er mit folk, er nu blevet mine fjender. I skulle egentlig være mit folk, mine elskede børn, men I har valgt at blive mine fjender. Hvorfor? Jo, I kræver den fattiges kappe som betaling for et lån. Der er altså nogen, der har lånt penge, de kan ikke betale penge, de gav tilbage, så siger de, lad os så få kappen. Det er guden ved styggelighed. I river tøjet af folk, der går fredeligt på gaden, fordi de skylder jer et eller andet. I smider enker ud af deres hjem. De kan ikke betale. De er blevet enker. I siger, ud med jer. I kan være samlet på. Vi skal have nogle andre lejere, der kan betale. I fratager faderløse børn deres værdighed. Det er en af anklagerne. Vi kan finde andre anklager. Mika 3, 10-11. I bygger jeres magt og rigdom. Hvordan? På ærlig vis. Nej. I er villige til at lave lejemord, ondskab, korruption, og så får I jeres rigdom. Dommerne tager imod bestikkelse. De dømmer efter, hvem der kan betale godt, hvem der er ansete, og så videre. Præsterne kræver betaling for at undervise. Profeterne vil have penge for at spå. Samtidig hævder I, at Herren er med jer, og at intet ondt vil ramme jer. Det er et paradoks. I kan ikke gøre begge dele. I kan ikke både gøre det ene, og så sige det andet. Det kan ikke lade sig gøre, siger Mika. Det var fantastisk. For 3.000 år siden, sikke en visdom. I hævder, at Herren er med jer. I kan hævde alt det, I vil. Jeres gerninger afslører. Herren kan ikke være med i det, når I gør det på den måde, siger Mika. Og hvad er folkets forsvar? For folket går selvfølgelig i forsvarsposition. Paraderne kommer op øjeblikkeligt. Og hvad siger folk? Det var ikke rigtigt. Der var det. Heller ikke. 2:6, så. Jeg har glemt kapitel 2, vers 6. Det læser vi så. Kapitel 2, vers 6. Og hvad siger folket til deres forsvar? De siger til Mika, hold op med dine dommedagsprædikner, siger folk. Det kunne Gud da aldrig få sig selv til at gøre, altså dømme os. Hvorfor? Jamen, han er jo en kærlig Gud, så kan han da aldrig finde på det. Vrøvl, siger Mika. Han har lagt det ud helt fra den første side i Bibelen. Hele vejen igen. Er der konsekvens? Nej, vi tror på en kærlig Gud. Det kunne Gud da aldrig få sig selv til at gøre. Gud hader synd. Gud går aldrig på kompromis. Reglerne bliver aldrig bøjet, om så det er
om det er verdens bedste evangelist. Gud bøjer ikke reglerne. Det er de samme regler for alle. De bliver aldrig bøjet. Eller i kapitel 3, vers 11. I bygger jeres magt og rigdom på mord, ondskab og korruption, som vi har læst. Dommerne tager imod bestikkelse, præsterne kræver betaling osv. Samtidig hævder I, at Herren er med jer. I kan ikke gøre det. I siger til jeres forsvar, Herren er med os. Men det er ikke nok at sige det, siger Mika. Intet ondt vil ramme os aldrig. Det kunne Gud ikke finde på. Vrøvl, siger Mika. Han har aldrig sagt, han ikke vil gøre det. Lad os læse kapitel 6, vers 3-5. Mit folk, siger Gud, hvad har jeg gjort jer? Hvorfor er I blevet trætte af mig? Svar mig. Det var jo mig, der førte jer ud af Egypten og befriede jer fra slaveriet. Jeg gav jer både Moses, Aaron og Miriam som ledere. Mit folk, husk på, at kong Balak af Moab ville forbande jer. Men jeg fik Bileam, Beors søn, til at velsigne jer. Husk alle miraklerne på vejen mellem Shittim og Gilgal, hvordan jeg i min nåde gav jer sejr. Midt under retssagen, eller inden den rigtige er kommet i gang, giver Gud udtryk for sin forundring over, at det er kommet så vidt, at han skal mødes med folket i en retssal. Jeg forstår det ikke, siger Gud. Kig da på jeres historie. Se på, hvordan jeg har velsignet jer. Når andre har ville forbande jer, så vendte jeg det til et gode, så I blev velsignet. Gud står uforstående over for, hvorfor hans folk har handlet, som de har gjort. Det giver ikke mening, når man ser tilbage på, hvordan historien har været. Når man betænker, hvordan Gud har vist sin omsorg, sin indgriben, sin kærlighed. Husk på miraklerne. Husk på sejrene. Husk på, hvordan jeg førte jer ud af Egypten. Husk på, hvordan jeg forvandlede forbandelser til velsignelser, som jeg sagde. En lang, ubrudt kæde af kaskader af velsignelser. Hvorfor er det kommet så vidt? Hvorfor brød I pakten og alle løfterne? Jeg forstår ingenting, siger Gud. Har I en forklaring? Hvad vil I sige til jeres forsvar for jeres gøren og laden? Så kommer folket. De ved, at offringerne står centralt. Offringerne er vigtige i gudsdyrkelsen. Alle i Israel er vokset op med, at ingen kan nærme sig Gud, uden at der bringes et offer. Fra der et af har Gud slået fast, der finder ikke tilgivelse sted, uden at der udgydes blod. Det er den mest gennemgribende sandhed igennem hele Bibelen. Tilgivelse er bundet sammen med, at der udgydes blod. Synden må sones ved, at præsterne bringer de her ofringer. Det er selve DNA'et i alt, hvad vi læser. Nu lyder det som en indvending fra folket i vers 6. Vi har bragt alle ofringerne. Hvilke ofre ønsker Gud, vi skal bringe ham, spørger I? Hvad kan vi give til den højhellige Gud? Måske kan vi give ham et brændeoffer. De bedste kalve, vi ejer. Og så kommer det i en slet skjult, ironisk tone. Hvad mere vil du, siden du anklager os? Og så kommer det ironisk. Vil han tage imod 1000 vædre?
eller måske et helt hav af olivenolie? Skal vi måske til at ofre vores førstefødte sønner, for at han er tilfreds, som bod for alle vores sønner? Ordene forekommer jo sådan lidt ubehjælpsomme, ligesom en forurettet teenager, der sidder derhjemme og tager på vej, når den her teenager skal til et eller andet arrangement. Og der er lidt uenighed om påklædningen. Hvad vil du så, jeg skal gøre? Skal jeg gå nøgen? Vil du have, jeg skal gå i de bukser der? Den brugte min storesøster også. Vil du have, jeg bare skal blive til grin og dø? Den her forurettede. Det er sådan, israelerne kommer til Mika, hvor Mika siger, der er en retssag. Gud anklager jer. Har vi ikke gjort det, vi skulle? Har vi ikke bragt offerne? Nej, vi skulle måske bringe 1000 vædre mere. Er det det, du vil? Eller et helt hav af olivenolie, hva'? Vil det hjælpe, så vores sønner kan blive tilgivet? Hvad er det, du vil sige til os? Det er sådan, retssagen kører frem og tilbage. De her israelitter, de mente med andre ord, at de havde bragt alle de ofre til Gud, de skulle. Gud havde påbudt og bedt om, at de skulle gøre sådan og sådan. Det har vi jo gjort. Rigtigt. De har overholdt lovens bogstav til punkt og prikke. Det gør jøderne til punkt og prikke. Det religiøse system fungerer i det ydre. Ritualerne er blevet praktiseret efter loven. Og derfor vi leve ved at høre de her profeter, der kommer og siger, at vi handler forkert, vi gør det sådan, vi smider enkerne ud af deres lejligheder, ikke også? Og de forældreløse børn tager vi os ikke af, og så videre. Profeterne burde holde deres mund, vi bringer jo vores ofre, som det er blevet os påbudt. Hvornår vil Gud være tilfreds? Det er det, retssagen handler om. Det er der, profeternes dilemmaer er. Hvordan får vi trængt igennem til folket, så de forstår, hvad det handler om? Problemet, det var, at de havde reduceret troen til kun at være nogle religiøse aktiviteter og ritualer. Og hvad de derudover foretog sig, det kom sådan set ikke sagen ved, og ikke Guds sag ved. Deres liv var ikke en vandring med Gud. Det var ikke et liv, der havde indflydelse på alt, hvad de foretog sig. Og der kommer profeterne og siger, Gud afskyer religiøse ritualer. Han afskyer overfladiskhed, som bare bliver ligegyldig gentagelse. En vane, uden at følelserne er med i det, som ikke har nogen konsekvenser for vores liv. Religiøse ritualer, siger de her profeter, og aktiviteter, de har deres helt berettigede plads. Det kan ikke diskuteres. Men de må aldrig isoleres fra et levende fællesskab med Gud. Hvor det handler om at elske ham af hele sit hjerte. Og hvor det handler om at elske vores næste. Det handler om kommunikation med Gud, et levende fællesskab med ham. Under kommunismen i Sovjetunionen hørte jeg en gang på en konference, jeg var deroppe i Sverige, hvor en interessant taler fortalte om det her.
Han har rejst, det var broder Andreas. Han har rejst i Rusland. Så sagde han, jeg vil gerne bruge noget som en illustration. I en bog om kærlighed mellem unge mennesker, der havde man i Sovjetunionen defineret et kys som en udveksling af mikrober. Forestil jer et forelsket par, hvor den unge mand siger til sin kæreste, hvor jeg længes efter at udveksle mikrober med dig. Er det rigtigt, at et kys kan reduceres til at udveksle mikrober? Sandsynligvis. Uden jeg ved en hel masse om det, jeg skal gå i dybden af, hvor uhyggeligt det er, sådan at ikoner, der sidder her, ikke er interesseret i et godnatkys i aften. Det skal jeg bestemt ikke udtale mig om. Man kan da ikke reducere det intimeste og de stærkeste følelser til en udveksling af mikrober. Men eftersom det var forbudt i Sovjetunionen, var man nødt til at gøre noget, og så gjorde man det. Jamen, vi havde aftalt, at det skulle komme. Forstår I, hvad det her vil føre til? Det vil føre til, at alt kærlighedsliv dræbes. Det kan jo ikke være anderledes. Hvornår er Gud tilfreds? Vi bringer ham jo vores ofringer. Vi løber i det tempel tidligere sent. Troens A, B og C. A, B, C. Kristendommens børnelærdom. Profeternes gentagende budskaber hamres fast igen og igen og igen, bog efter bog efter bog. Vi vil aldrig kunne sone vores synd, eller tilfredsstille Gud, eller skabe et intimt fællesskab med Gud ved mængden og størrelsen af vores ofre, eller ved intensiteten af vores religiøse aktiviteter. Det kan ikke lade sig gøre. Aldrig. Det samme gælder de ritualer, vi praktiserer i dag. Der er ingenting galt med ritualerne. Men hvis de mister et hvert indhold, og bare bliver en tom vane, vi gentager som en papegøje, så er der ikke noget i det. I frikirkerne, der er vi jo stolte af vores ubundne form, mangel på ritualer. Vores åbenhed over for åndens ledelse, eller hvordan man nu kan finde på at udtrykke sig. Vi siger, at vi har en frihed til at gøre det og det og det. Der er ingen af os, der sidder her, der ikke har fornemmet, hvor ækelt det er, når det bliver goldt. Når det at løfte sine arme, det bliver en tom vane. Uden liv. Det er så forfærdeligt. For vi har i frikirkerne mindst lige så mange ritualer, som de har i folkekirken. Vi har bare ikke skrevet dem ned. Så varierer det lidt fra kirke til kirke. Men vi får dem, kære venner. Og det er smukt ud over alle grænser. Når en traditionel liturgi bliver gennemsyret af Guds ånd, så der skabes liv og glæde. Så intet er i den forstand ændret på de 3.000 år. Alting kan blive så let blive en vane. Der er ingen af os, der kan tage os fri. Vi kan nå til vers 7, og så kan vi komme til at sidde og tænke på,
du godeste, hvad er det egentlig, jeg har sunget? Vers efter vers efter vers efter vers. De største teologiske sandheder. Og midt i vers 5, der kan jeg sidde og tænke det stik modsatte af, hvad det vers, det siger. Ingen er så tryg i fare som Guds lille... Nej, den synger vi ikke så meget mere i alle krise, men jeg opdrager til, at den sang vi. Kan man sidde og bekymre sig, mens man synger den? Det er faktisk muligt, selvom den animerer os til det her levende fællesskab. Tak Gud, fordi jeg kan lægge alting fra mig nu, for ingen er så tryg i fare som Guds lille barneskare. Fuglen ej i skjul bag løvet, og så videre. Vi står altid i fare for at gøre det samme, som det Mika sagde, at jøderne havde gjort. I har ritualiseret det til gold vane. Noget I skal, og I lægger ikke hjerte i det, for bagefter så går I hen og smider enkerne ud af lejligheden. Det går ikke. Jeres hjerte skal banke for de enker. Jeres hjerte skal banke for de forældreløse. Så Bibelen og profeterne hamrer det fast igen og igen, at der er to vigtige elementer, for så vidt angår troen. Der er vores ritualer. Ja, de er der. De er vigtige. Det er dejligt, vi føler os trygge. Sådan vi ved, sådan stort set, hvad der skal ske, og vi er fortrolige med det. Vi har det så godt med det. Nogen vil oven i købet helst sidde det samme sted hver søndag. Det er det ene, det er ritualerne. Det andet, det er det intime fællesskab med Gud. Hvis vi blev lidt mere trygge ved ritualerne, så ville vi sjældnere gå fra en gudstjeneste og sige, jeg fik godt nok ikke mig ud af prædiken i dag, men alt det andet, det gav mig, kære venner, den første salme. Jeg tænkte, da vi har sunget første vers, jeg tror, jeg går nu, jeg har fået rigeligt. Begge dele. Ritualerne er vigtige. Også dem, der påstår, de ikke er. Det intime fællesskab med Gud er vigtigt. Mange af jer har nogle ritualer derhjemme. De er så vigtige, fordi de gør livet enkelt og let. Hver morgen, så tager I jeres bibel, så slår I op, og så læser I et stykke, og så beder I sammen. Eller I gør det på et andet tidspunkt, eller I gør det og det på et bestemt tidspunkt. Ritualer er fantastiske, for de hjælper os til at få gjort de ting, der skal gøres. Det gælder også på nogle helt praktiske områder, ikke også? Jeg tager lige at støvsuge, inden vi skal have morgenmad. Så det over, ikke? Det er et fantastisk ritual, hvis nogen har det. Jeg har det ikke, men hvis nogen havde det. Det er så godt med sådan nogle... Jamen, jeg kender nogen, der gør det. Det går som en rød tråd gennem Bibelen. Forestil jer et gammelt hus. Vinduerne er rådne. Fugerne er faldet ud af murværket. Stenene ligger løse hister her. Man kan tydeligt se det. Der er revner. Nogle steder kan man oven i købet være lidt bange for, om den væg den kunne falde ned. Så får dem, der ejer det, den tanke, at de skal pyntes lidt op. Der bliver lige rappet lidt ud her og der, ikke særlig meget, og så en omgang fed kalk på hele vejen rundt. 6 timer, så er det over. Og så lidt maling på vinduerne. Udefra set ser det jo nu flot og fint ud. Det skinner, der er blevet kalket til pinse. Men det ændrer ikke noget ved vinduerne. De er stadigvæk rådne. Murværket er stadigvæk skrøbeligt og kan falde sammen. Vi har besøg af nogle englændere. Han er missionær 3 gange. 14 år i Hongkong, 14 år i Afrika, og så knap så mange år dybt ind i Kina.
Han havde det erklærede mål aldrig ville eje noget. Aldrig. Han var professor og kunne let få et job ind midt i Kina. Og de kom og besøgte også de her englænder. Så sagde han, jeg skal lige ud og ordne noget bilen. Så tænkte jeg, hvad man har skulle ud og ordne? Ja. Så kom jeg ud, så havde han sådan en stor sprayflask. Så gik han, de har købt en gammel kasse. Altså det der med ikke at ville eje noget, det var ikke rigtigt, men altså. I princippet var det, de købte en gammel skrammelkasse, som sagt, du kunne høre det Danmark. Men den var jo gennem rusten. Men det kunne han alligevel ikke lide at se. Så han gik med en sprayflaske, så hele vejen rundt. Og da han er gået med den der en times tid og ordnet bil, så den fint ud. Og bilen gik som godt nok, og vi skulle en tur til Norge sammen. Det gik også fint, der var ingen problemer. Men bilen blev altså ikke dyrere og mere værd af, at han gik med den sprayflaske. Profeterne er klare i mælet. Og det er det, vi skal forstå. Ydre ritualer og pynt. Det, at vi rejser os på det rigtige tidspunkt, folder vores hænder, løfter vores hænder i lovprisning, alt imens der er ting, som er så forkerte i vores liv, som vi aldrig har fået gjort op. Gud er da ligeglad med de løftede hænder. Fuldstændig. Han siger, gå hen og få gjort op. Det er det, det handler om. De løftede hænder er jeg ligeglad med. De lukkede øjne, blæs på dem. Det er ikke stemningen i lokalet, der afgør noget som helst. Det er det, profeterne siger. Lad mig læse. Første Samuel, som var profet. Tror du, at Herren er mere interesseret i brændoffer og slagteoffer end i lydighed? Nej, siger han til Saul. At adlyde Herren er vigtigere end at ofre til ham. Han foretrækker lydhørhed frem for vædderfedt. I Herrens øjne er en oprørsk indstilling lige så stor en synd som trolddomskunst. Hvem af os har en oprørsk indstilling, når der sker et eller andet? Jeg stiller mig først i køen. Her får jeg at vide, at det er lige så grimt som trolddomskunst. Egenrådighed, jeg stiller mig først i køen igen, er lige så slemt som afgudsdyrkelse. Står det i Bibelen? Ja, det er det, vi har læst. Det er det, vi er inde på nu. Det er det, profeterne prøver at sige til Israels folk. Gud vil ikke mere, når I ikke forstår det. Der kommer straf over jer. Siden du har forkastet Herrens ord, det var det, Saul gjorde, da han selv begyndte at bringe op for, det måtte en konge ikke, det skulle præsterne gøre. Har han forkastet dig som konge? Ja, der gik 20 år, inden kronen blev taget fra ham. Men kraften, kongemagten som sådan var taget fra ham, selv om og han officielt havde det hele. Skulle man ikke bringe ofre? Jo, naturligvis. Det havde Gud jo foreskrevet, man skulle. Der er ikke et ord i Mika om, at man skulle ophøre med at bringe de her ofre. Offringen var en integreret del af deres gudstyrkelse. Det skulle pege frem imod Kristus. At den dag kommer der et offer, der endegyldigt, som vi kommer til at se i Zakarias, vil fjerne synden. Synden blev symbolsk igen og igen lagt over på de dyr, der blev offret, sådan at når Jesus kom, skulle alle forstå, det var det, der skete med ham. At han var det Guds lam, som bar alverdens synd. Og det var vigtigt, de blev mindet om det morgen og aften hver dag til højtiderne og når de ellers skulle bringe ofre. Så ofringerne var vigtige, ja. Men Samuel, som vi lige har læst, og Mika og alle de øvrige profeter slår fast med 7 tommers søm, at en ofring ikke er en trylleformular. Der er ingen trylleformular. Hvor det er det ydre ritual i sig selv, der gør en forskel. Det er troen. Det er den livsstil, der følger
med, som må være i overensstemmelse med Guds ord. Det er det, der gør den afgørende forskel. Det er det, som profeterne prædiker igen og igen og igen, både de små og de store. Præcis som det er i vores tid. De religiøse ritualer, hvad end de måtte bestå i, gør ikke nogen forskel. Det er indholdet, det er troen, som følger i kølvandet på alle de ritualer, vi har, hvad end de måtte være. Der er ingen af os, der siger, at der er noget galt med de ritualer. De kan være vidt forskellige. Men de må have et indhold. Og det er indholdet, der gør forskel. Problemet på Mikas tid, og måske også i vores egen tid, er, at folk bragt de her foreskrevne ofre, og så levede de i øvrigt, som de havde lyst til. Amos skriver om det. Herren siger, jeg hader jeres religiøse fester. Det er barske ord fra en profet. Det var sådan profeterne var. De sagde det direkte. Jeg er led ved jeres hykleriske højtider. Selvom I bringer mig brændofre og afgrødeofre, vil jeg ikke tage imod dem. Jeg vil ikke røre ved fedtet fra jeres takoffre. Spar mig for jeres larmende sange. Jeg træder at lytte til jeres musik. Hvad skal I gøre i stedet for? Det er meget enkelt. Lad godheden strømme, som I ser en flod komme. Så lad godhed vælge frem for jeres forsamlinger, så alle mærker jeres godhed. Lad retfærdigheden risle frem som en uudtømmelig kilde, så I viser retfærdighed. Og behandler alle lige, og så videre. Vi kan vel overføre versene direkte til vores egen tid. Vi har også vores religiøse fester. Dybt rodfæstet i vores kultur. Jul, påske og pinse. Jeg glemmer ikke første gang, jeg hørte ordet påskefrokost. Jeg tænkte, hvad må det er? Vi havde altid en lille højtidelighed torsdag aften i Betania, hvor vi havde nadver. Det var, hvad jeg sådan vidste om måltider til påske. Påskefrokost. Jeg har senere fundet ud af, hvad påskefrokost er. Sådan igen medierne. Vi elsker vores julesange. Ja, selvfølgelig gør vi det. Der er ikke noget galt med julesangene. Vi går til vidunderlige koncerter og hører Händels Messias, eller hører gospelmusik, eller noget andet i jul. Det er fantastisk. Hvis der samtidig er det her indhold. Man kan også gå i den anden grøft. Vi havde en præst i Tylstrup for en del år siden, da jeg var ret ung. Og det var ikke moren og faren, det var datteren og sønnen, som besluttede, at det her halløj med jul, det ville de altså ikke være med til. Så i protest, så lod de alle og enhver vide, at de fik røde pølser juleaften. Og så havde de ingen julegaver. Det er da en måde at ligesom imødegå det på. Men så kan man sige, så gør man måske noget andet, som er lige så grimt. Det ved jeg ikke. Jeg synes måske ikke, det lige er vejen. Det mest gribende er, at datteren er måske den, der har haft det stærkeste vidnesbyrd i den menighed, jeg tilhørte i mange, mange, mange år. Og hun forlod troen. Jeg fik 2 breve fra hende, hvor hun beskrev, hvorfor hun forlod troen. Og er, så vidt jeg ved, i dag ikke en kristen. Det er dybt, dybt tragisk. Hun er en højt begavet pige og har en høj, høj stilling i dag. Men et af elementerne, det var røde pølser juleaften. Det er jo ikke let i det samfund, vi lever i. Det er ikke let at læse Amos. Jeg hader jeres religiøse fester. På den anden side set, giver vi den det indhold, så er der ikke noget galt med rødkål.
det er, jeg må sige, er, hvis det kun bliver musik, for musikkens skyld, hvis det kun bliver for at tire jeres følelser, så I bliver i godt humør, så spar det. Jeg vil ikke høre det. Væk med det. Det bliver ydre spraymaling. Og bilen er pillrusten ind bagved. Amos siger, lad godhed strømme og retfærdighed risle. Lev et liv, hvor det er retfærdighed, og hvor I afstår fra det onde. Hosea skriver, hør Efraim og Juda, siger Herren, hvad skal jeg dog stille op med, at jeres hengivenhed er som morgentågen, der forsvinder som duk for solen. Sig et billede. Det er sådan, jeres hengivenhed er. Når der kommer til stykke, så er I ikke villige til at gøre noget som helst for mig. Jeres hengivenhed forsvinder som duk for solen. Jeg har pisket jer med profeternes ord, truet jer med død og undergang. Min straf vil ramme jer lige så sikkert, som solen står op hver dag. Hvad er det, jeg ønsker? Jeg ønsker barmhjertighed frem for slagtoffer. Jeg vil lige vise barmhjertighed. Det er vigtigere, at I kender og adlyder mig, end at I kommer med brændoffer. Det er sådan, profeterne taler. Og det er sådan, vi kunne blive ved med at fremstille det. Når vi kommer til i kapitel 6, vi har snakket om den her retssag, så kommer vi til et af de fantastiske vers i hele Bibelen. Kapitel 6, vers 8. Der sammenfatter Mika Guds fordringer til os i tre små sætninger. Glem ikke, at det her det er 3.000 år gammel, sådan i rundtal 2.700 år. Det er blevet kaldt en opsummering af Guds lov. Det er et af de smukkeste og et af de mest centrale vers i Bibelen. Det minder om det, Jesus sagde, du skal elske Gud af hele dit hjerte, hele din sjæl og hele din styrke og din næste som dig selv. Kravet er ikke 1.000 yderligere vædder. Kravet er ikke spandevis af olie, olivenolie, eller kostbare kalve. Kravet er en ændret livsstil, der er i harmoni med, hvad Guds ord lærer. I den autoriserede, der står der sådan her. Herren kræver af dig, at du handler retfærdigt, at du viser trofast kærlighed og vandrer ydmygt med din Gud. Noget af det, jeg ikke har gjort så meget ud af her til Bibelmarathon, det burde jeg måske have gjort, så kan jeg bøde lidt på det nu, det er, når I møder den slags vers, så skal I skrive det ned. I skal have det i en lille blok. I skal have det i en lomme, så I kan tage det frem i løbet af dagen. Enten et stykke papir, en lille bog. Sådan et ord skal vi gå runde på. Dag og nat. For det er en ledesnor. Mika opsummerer i forhold til alt, hvad der foregår i templet. Af alle ritualerne. I forhold til alt, hvad Moseloven den siger. Så har han det i tre små sætninger. Den slags vers er ved at samle på. Vi kommer til et mere i aften. En engelsk oversættelse, den lyder sådan her. Gør det, som er fair og ret mod din næste. Det er punkt 1. Vær ivrig og lojal i din kærlighed. Det er punkt 2. Tag ikke dig selv alt for alvorligt. Tag Gud alvorligt. Det er ret godt. Sikke et vers. Jeg har hørt Peter Ørstrøm, professor Peter Ørstrøm,
holdt to prædikner omkring det samme vers her. Han var i Betania i Tylstrup for nogle år siden, hvor han fortalte, det var min fars vers, jeg vil gerne have lov at prædike om det. Så var han der et par år efter, så sagde han, jeg tænkte mig, jeg vil prædike over Mika 6:8. Jeg tænkte, det har han gjort en gang. Og jeg kan huske en hel del af det, han sagde. Det var godt. Det lykkedes ham at holde en prædiken, hvor han ikke sagde det samme en gang mere. Det er ret godt gået. Nu skal han derop nu her snart. Jeg ved ikke, om det er lige starten af august, eller hvornår det er. Han kommer i hvert fald igen. Nu er jeg spændt på, om han vil holde en prædiken over Mika 6:8. Mikas svar står mejslet i granit. Tænk at have en far, om hvem man kan sige, det var fars favoritvers. Jeg voksede op med, at far citerede, det er det her, vi skal. Det kan ikke misforstås. Det er enkelt, det er lige til. Spørgsmålet og sandheden er evigt aktuel til alle tider. Det er en opsummering af alt, hvad Bibelen siger, præcis som færdselsloven, kan I huske, jeg lært, kan opsummeres i en eneste lille sætning. Vis hensyn. Bare vis hensyn. Selvfølgelig er der også noget med højre og venstre side, og sådan noget, og gul og grønt lys og alt det her. Men vis hensyn. Sådan har vi det her vers som det centrale. Alle tre punkter overlapper lidt hinanden. Men de reflekterer jo, hvem Gud er. Og det er det interessante. Mennesker, der handler ret. Mennesker, der viser trofast kærlighed. Som vandrer ydmygt med Gud og reflekterer Guds væsen. De viser, hvem Gud er. At det er sådan, han er. Hvorfor skal vi handle ret og retfærdigt? Fordi Gud er retfærdig. Hvorfor skal vi vise trofast kærlighed? Fordi Gud er uendelig barmhjertig og har vist os sin kærlighed igen og igen og igen. Hvorfor skal vi vandre ydmygt med Gud? Fordi Kristus bøjede sig ydmygt imod os og blev lydig, ja lydig, til døden på et kors. Så Bibelens udfordring til mennesker, kaldet til os, det er til enhver tid at leve et anderledes liv, til at praktisere en radikal livsstil. Jeg hørte en prædiken den anden dag på nettet, og den her præst, som er en kendt professor, fortæller, jeg var leder af en bibelgruppe. I den bibelgruppe var der en kvinde, vi hørte hende aldrig sige noget. Aldrig. Sagde aldrig noget. Så en aften kom diskussionen på, hvordan og hvorledes vi skulle leve vores liv ud af det. Der hørte vi hende for første gang sige en sætning. Eller næsten ikke en sætning, hun sagde fred. Og vi spurgte, sig mere, hvad mener du? Vi tænkte, der er noget guldkorn her nu. Guds fred, som han har givet mig i mit hjerte, det skal jeg vise ud af det. Hvad mener du? Jeg mener, jeg har de samme vanskeligheder, som andre har. Jeg har de samme bekymringer. Jeg får hovedpine. En gang imellem går jeg til tandlægen, og det gør så ondt. Hvordan kan jeg vise en anderledes indstilling? Ved at signalere, at Guds fred bor i mit hjerte. Der er ingen, der kan huske noget som helst fra den aften til det bibelstudium, vi havde i den gruppe. Men vi kunne huske, hvad hun sagde. Det er det, vi er kaldet til. Midt i en verden, hvor vi er ramt af det samme som alle andre på grund af vores omgivelser. Influenzaepidemierne går ikke uden om vores huse.
Og alle mulige andre vanskeligheder går ikke udenom dem. Men midt i det kan jeg signalere, Guds fred bor i mit hjerte. Han er min far. Det er den væsentlige forskel, sagde hun. Det er en konstant udfordring. Vi skal senere i aften, i anden halvdel, tage et kapitel op i Zakarias' bog, et af de vidunderligste kapitler i Bibelen. Der står der, ikke ved magt og ikke ved styrke, men ved min ånd. Der er ingen af os, der kan det her os selv, fordi vi tager os sammen. Nu skal jeg tage mig sammen og vise fred. Kan I se, hvor lykkelig jeg er? En af de morsomste oplevelser, jeg har haft, det var til en fødselsdag i København, ind i dyreparken, i Pits Hus, eller hvad det nu hedder. Det er en 50-års fødselsdag, det er min gode ven. Hans kone havde en bror, som vidste nok om kristne, til at han kunne holde skæg og ballade, og han elskede det. Han var ikke selv en kristen. Han kunne jo se på lang afstand, dem der kom, det er nogen af mors og far, det er nogen af min søsters og svogers venner. Og han sagde, goddag, jeg kan se, du er en kristen, er det ikke korrekt? Jeg stod og jagtede ham. Folk, de lyste op, tænkte, det kan ses på mig. Og han sagde det da også til mig. Han sagde det da også til mig. Jeg kan se, du har fred i dit hjerte. Så var jeg parat til at sige noget til ham, for jeg havde stået i jagtet ham. Det var ikke så pænt af mig at sige det, men jeg sagde det til ham. Så tænker I, hvad sagde du? Det kan jeg ikke huske. Jeg håber en gang imellem, når I læser de her profeter, og får den tanke, hvad er det, hvorfor er vi sidder og gør det her? Jeg håber, der er nogen af jer, der ser skønheden i det. Jeg prøver at kridte banen lidt op her. Jeg ved, det er nødvendigt. For min egen skyld. Jeg håber, I ser skønheden. Denne vidunderlige skønhed, der stråler ud fra Guds ord. Ritualerne er vigtige. Offringerne er vigtige. I sig selv er de absolut ingenting. Der må liv til. Hvis ikke jeg lægger mine hænder på det offerdyr, hvis ikke jeg siger til Gud i den handling, jeg foretager, Gud, jeg lægger al min synd over på det her offerdyr, og om et øjeblik dør det. Gud, tak, at der gik mine sønner. Hvis ikke jeg hopper afsted derfra, jublende glad over, at han har gjort det. Hvis ikke jeg samtidig tager min pung op og lægger en skilling i tempelbøssen. Hvis ikke jeg på en eller anden måde, når nu jeg bliver trådt over tæren, inden der er gået 2 minutter, af en eller anden klovn, som ikke smiler til ham og siger, mens jeg tænker, at Gud har tilgivet mig, jeg har lige lagt dem over på, bror, det kunne jeg komme til at gøre ved dig. Og så kommer sådan et vers. Gør det, som er fair. Og ret mod din næste. Gør det. Sværere er det ikke. Jeg håber, I kan se skønheden i det. Det er så smukt. Så kommer Jesus og siger det samme. Du skal elske Herren din Gud og hele dit hjerte, og din næste som dig selv. Det er essensen. Vær ivrig og lojal i din kærlighed. Bliv ved. Også når den, du elsker, ikke fortjener det. Jamen, hvordan kan jeg? Ligesom du elsker dine børn. De har ikke fortjent det. De har gjort alt muligt grimt. Ikke? Vi har lige været afsted med vores. En af de små erklærede, jeg kan ikke lide dig, bedstemor. Det var lidt hårdt.
Men det blev vist godt igen, gjorde det ikke, Kirsten? Jo, det blev møg godt. Da de kom hjem på Sjælland, der var hun ikke ude af bilen, for det hun hjem til bedste og bedstefar. Det gjorde godt at høre det så, ikke også? Sådan er det jo. Vær ivrig og lojal. Vi holder ud. Også med dem, som ikke fortjener det. Det er da smukt ud over alle grænser, og det kan vi sidde og nikke til hinanden her i aften, sådan en forårsaften, og sige, at det er smukt. Alle ved, at der kommer ikke til at gå en time, inden at det her det er svært at praktisere, men det er det, Guds ord siger. Tag ikke dig selv alt for alvorligt. Det er en smuk oversættelse. Tag Gud alvorligt. Nu skal vi drikke en kop kaffe.